Nu skal jeg lære jer, hvordan man binder diamantknop. Vi har et reb i den ene hånd og et reb i den anden hånd. Vi tager højre reb, lægger venstre over højre. Tager vi det andet reb. Ind under lykken. Så skal vi køre sådan en cirkelbue rundt omkring her. Så vi kører ind under lykken, over den næste, under den tredje, og så skal vi faktisk ind i vores kære lykke her. Så ind med den, og gør den pæn, og det er faktisk det sværeste diamantknop, når vi har det her, så er vi stort set i hus. Så har vi vores ene ende og vores anden ende, som vi skal til at modellere lidt med. Vi tager den ene ende ind under det her reb og op i det her hul. Så det gør vi så. Ind under, op gennem hullet. Hvis man ikke lige har fået langt nok, kan man bare gøre det. Ind med den anden ende. Det kan godt blive lidt kludret, men når du har det, så tager du sådan set bare og strammer din diamantknop. 1, 2, 3. Du har din diamantknop. Er du klar?